Vi står ved den russisk-finske grænse. Det er minus 12-14 grader, og vi har et lille projekt. Ja, vi skal køre mod Danmark via kystvejen. Og det tager cirka, hvad, 2 dage? Ja, 2,5 dag måske. Ja. Så vi håber på at komme til at se nogle rensdyr, fordi vi siger, der kan komme til at være rimelig mange der. Så det vil være fedt. Vi håber også, at vi kan komme til at se noget nordlys. Tjek. Rensdyr. Måske ikke lige nemt at se her. Vi prøver lige at filme. Vi er næsten lige kørt fra grænsen til Rusland. Står derinde. Vi er kommet til Tornio, tror jeg det hed. Ja. Der hvor Sverige møder Finland, eller Finland møder Sverige. Vi kommer fra Finlands siden og skal sydpå af kystvejen. Nu går vi ind i, hvad hedder det? Tech. Tech. Så skal vi se, om der er nogle øl eller et eller andet snack, fordi vi skal nemlig på hotel. Og vi har det sådan, at når det er, vi vælger at lave de her roadtrip-ture på en uge eller mere, så sparer vi jo rigtig mange penge ved at sove i bilen. Og så plejer vi at sige, at i løbet af en uge, så kan det godt betale sig, det vi sover i bilen, at komme på hotel. Vi har det sidste 1,5 time kørt bag den her snebrønd. Jeg vil bare lige sige én ting. Jeg brokker mig aldrig nogensinde igen, når jeg kører bag ved en traktor, der kører langsomt, og der ikke trækker ind til siden med det samme. Ej, jeg kan ikke låne, men jeg prøver virkelig at låne det. Yeah.
Klokken er 7, og det er fredag aften. Onsdag morgen klokken 10 kører vi fra den russiske grænse til Ivalo. Køb sådan en bandit her, som vi tænkte, den skal vi drikke, når vi skal nå færgen. Og det er nu. Det er en god tid. Tror jeg, nej, de begynder at køre nu. Ja. Den drikker vi nok ikke lidt til, hvis vi skal ind på færgen nu, så den venter vi med. Men det har været en skide god tur, og tusind tak, fordi I har fulgt os. Jeg håber, I vil se mere videre på de andre videoer, vi lægger op. Og så følg os på Instagram. Hej hej. Hej.